Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi prøve at spille Peace Control 2v2 mod nogle fremmede folk. Ja, det skal vi nemlig. Og så håber vi på, at vi smækker dem. Ja, det vil nok være det bedste. Det kan vi lige have prøve på. Ja, det kan vi da. Yes. Så venter vi bare på, at vi kommer ind. Ja, det lige det. Så nu er jeg sgu ind. Det er Felix også. Så kommer vi i gang. Det gør vi. Og vi går bare ind til 2 her. Så skal vi... 200 på dem. 200, okay. Jeg skal jo godt med, at det bliver pumper af jer. Nej, det ikke. Fuck. Ja. Ja, tak. 200 bomber. Fuck. 74 bomber. 115. 2. 100. Nej, 50. Ja. Easy. Jeg er baggrunden. Jeg ved. Nice. Det var godt nok hurtigt, det der. Det er også 2 one-bumps. Står de fire på os, altså hold af det jeres kæft. Oj. Der er en one på mig der. Ja, han kunne da også one på mig i hvert fald. GG. Ja. Prøv det. Ja. Hvorfor sætter han der? 180 på den ene nok. Nice. Nu går det sgu fint nok. Ja. Oh shit, jeg dør. Jeg er ikke ramt ham. 100. 100 på mig. Ja. Nu må jeg så lige få noget healing. Nice. Nice. Nej, kom igen. Ja, væk. Ikke så meget. 170 var mod mig. Nice. Sådan. Hun er på mig. Vokst. Jo. 46. Det går ikke så godt for mig. Oh, damn. Ja, tak. Sådan. Det bliver nok højst sandsynligt ikke en så lang video. For vi bare spille det her. Ej, ellers tager vi bare det. Ja, så tager vi bare det ikke så galt, hvis de vil. Der bliver lige 200 pumper. Og så dog en kraft med den, så altså. Jeg fucking en pussy, mand. Og han koner mig. Ja, det er fint. Ej. Kom igen. Jamen, han koner mig, og så ændrer han sådan en eller anden niveau. Fuck, man. Ej, han er irriterende. Jeg tror på dig. Begge to. Nice. En død. Nice. Jeg kan. Det er okay, det er fint. 160 på mig. Død. 81. Nice. 196. Død.
Nice. Jeg skal bare fortsætte det her momentum. 100. Man fejrer ham her. For. Jeg gider ikke skyde. Jeg tror, der er et teknisk slag. Teknisk Så slag. skyder de begge to samtidig på mig. Det er ikke meget godt. Hvor fanden er jeg kan ikke gøre noget. 150. 130 på en. Perfekt. Nice. Hun er 60 for mig. Jeg ved. Og så, du kan godt. Fik mig. GG. Ja, jeg får dem lige nu. Fuck, han er ikke død endnu. Det forstår jeg heller ikke. Men det er fandme edit boy det her. 69 på mig. Han er virkelig træls ham der. Virkelig. Også gritty and boss. Ham der, han er så fucking bøsse. Nice. 30. Sygt. Ho, daddy. What the fuck? Hvordan kan jeg bare komme hoppende igennem den der, så bare 200 pop mig? Jeg har ingen idé om, jeg skal være her. GG. Nice. Damn. Sådan. Fuck, du har kukket dem. Fuck, det var Skal vi tage det igennem her, eller? Lad os prøve. Hvis de gider. Det tør jeg nok ikke. Så vil jeg være på om den sidste. Kan vi ikke lige slide-kigge ham ind? Sådan der. Ej, oh my god. Så kom jeg ned, eller hvad? Håber vi da. Så venter vi. Med en sort skærm. Det kan noget. Og så ser vi om begge to kommer ind, eller om det kun er den ene. Det var så kun den ene. Det er fint. Så var det for at være lidt sød mod, så lader vi ham med loadout eller Ja. Lad os prøve det her creator picks Rodin, eller sådan noget. Ja. Så det skal vi lige være. Lad os prøve det. Det er også noget nyt, tror jeg. Nå, bare det her. Jeg tror, det er sådan noget lort. Så det skulle godt være klar. Hvad tager du, Felix? Gatekeeper og hammer. Jeg tager også gatekeeper. Jeg lader bare dig ikke være starte med. Det kunne jeg ikke. Finish mig. Jeg ramte ham for 100, men han har lige fået en ekstra liv og så på 2 floppers. Yes. Hvor fanden er han gået shoppe fra? Det er jeg også gerne vide. Og fake. Så ikke meningen, men altså. Nice. Au. Hvordan? Han er virkelig ulækker med murer der. Han tager bare. Ud af det. Han har 0 penge med. Sæt dig på den, mand. Godt. Fucking spammer, han er spammer. Han
Han har ramt fucking meget. Nice. Jeg holder bare med væggen. Ja. Spam. Og vi klarer han er 30 hvid. Vi er klar. Fik jeg ikke. Nå, Skal jeg prøve? ja, jeg blev nødt til det. Jeg blev nødt til at gå efter den. Han har lige ved. Skal jeg tage en mere? Ja, det kan vi godt. Så er det også sidste det her. Yes. Skal vi se stadsserver? Ja. Yes, yes. Ja. No chips. Ja, det skal jeg sgu have. Chips med dip, man. Det er bare noget, der kan noget i. Og det er det bare. Mhm. Jeg tror, de er gode, dem her. Ja, jeg tror en, også. det er gode. Han ser i hvert fald ham der. Ham eller hun. Det gør den lille også. Jeg ved ikke, om det er dreng eller pige. Men det gør ham den også. Hvor sødt de Det er der bare rundt på fuld skrue. Ja. Det undrer mig. Nu er 30. Død. Død. Nice. Nu er 30. Død. Fuck. Jeg har ikke ramt den anden bord. Jeg har fået chips. Jeg har fået noget chipskal i halsen. Jeg synes det er ikke særlig rart. Hvor du ligger. Ja. Ja, jeg kan godt hive fuld op. Jeg er også fuld. Du kan godt have ham. Jeg tror på dig. Han har alle mure på den linje her. Han skulle have vold irriterende. Men vi har jo mig. Ej, det er bare løgn. Ja, det... Er du en fisk? Det er nok taget. Sikkert nok, han har taget den. Det vil nok være min bedste lyd. Nice. Kom igen. Han er fandme i senderne. Det er virkelig også. Noget 4. Død. 46. Nice. Headshot. Ah. Du kan godt få ham. Jeg tror på dig. Pop fisk. Godt. Nice. Det bliver en presset. Fucking er dum. Han er virkelig dum. Bare være med edit. Ej, min edits. Oh. Shit, var jeg fat i gang? Det er en vej, mand.
Okay, 130 på fokus. Yes. Kom nu. På ham. Ja, fokus har ramt 50. Så fik bag ham. No. Nice. Og jeg dør. Oh. Jeg fejler mit edX. Og hvad? Hvor er 158. Nice. Før. 60. To. Sygt. Bjarne. 100. Nice. 69. Ikke. Perfekt. Kom nu. Kom. Så var det sådan. Jeg er nødt til det. Ja. Jeg er bange. Hun har været på mig. Jeg er død, men jeg ramte hende. Okay, hårdt. Damn. Ja, det er også klamt det der. Det er så klart, de har begge sider, bare begge to står campus. Men nogen han får det der. Fandme no way, der. Han har 0 penge ham der. Han har computer 30.000 ham der. Nu skal vi se. Jo. What up, dude? Jeg tror, jeg ramte ham i eller andet med 3. 200. 200. Fokus ramte 93. 100. Så er jeg 70. Fuck, man! Han står og danser på mig. Jeg ramte ham på 100. Men han har lige fået noget healing, jeg dræbte mig. Så der er nok også poppet en fisk. Hvad tror jeg tror på dig? Fuck. Ja, for ham der. Så ham der, han har 0 penge, og går plus til 30.000. Det kan jeg fandme stille se. Ellers er han bare alt for god til vores niveau. For helvede, altså. Den gør jeg helvede. Selvfølgelig får han alle væk, han rører ved. Ej, kom igen. Jamen, for helvede. Hvad laver du? Åha! Okay.
Nice. Ej, han er i træerne, mand. Jeg tror også. Har vi ikke over ved ham? Du. Ja, det var det. Vi siger tak fordi I så med den her video, og vi ses i næste video. Hej.